Ja, bare rolig. Der kommer jagt lidt længere henne i filmen. Jeg syntes bare lige, vi skulle have denne her smukke, sortmaskede vævefugl, som bor i vores slot, med i filmen. Det er hannen, vi kan se her. Han sidder og vinker og fløjter efter pigerne. Ene og alene af seksuelle hensigter. Men det er ikke så lige til, som man tror. Først må han nemlig bygge et bo. Han bygger en stor pung. Ja, jeg skal ikke bygge mere på min. Den er stor nok i forvejen. Og når den så er færdigvævet, prøver han at lokke en hund til sig. Men der er også andre hanner, der prøver at bygge og tiltrække hunder i nærheden. Så hun vælger den, der har bygget bedst, og den han, der ser bedst ud. Det er nemlig sådan, at hannerne får stærkere farver i yngletiden, samt at deres øjne skifter farve fra brun til rød. Ene og alene for at tiltrække hunderne. Når han så er accepteret, så får hun reden, lægger æggene, og han hjælper hende lige lidt i gang. Og når han så har fået, hvad han skal have, så kan hun bare rende ham et vist sted. Så farvel og tak, så flyver han hen og bygger en ny rede. Han vil sgu have mere af det sjove. Ja. Han er ikke her. Ja, men jeg Den skal fuldmonteres, den der. Det skal. Nej, den er flot. Den passer Nej, til. jeg giver ikke. Den passer til din. Nej, den er flot. Den passer lige til dit tøj. Ja, tak. Men Det er simpelthen det fineste smykke, jeg har set endnu. Nej, vent så. Nej, det er ikke med det. Nej. Ja, den kommer ned der. For søren, den er stor. Skål. Så må vi hellere se at komme på jagt. Og det bliver med Carsten og Thomas, som flyver ned sammen med Robin. Og langt væk fra det skide folketingsvalg, som foregår på samme tidspunkt hjemme i Danmark. Og hvad er det første, de får øje på, når de træder ind i lufthavnen i Johannesborg? Ja, større svineri kan man næsten ikke blive udsat for. Men gudskelov kommer de så over det uhyggelige billede, når de får lidt jagtgrund under fødderne.
Hvad siger du? Jeg skal op til tur og stå og vaske op. Ja, for at bruge til det her. Det går nok det hele. Hold kæft, hvor er det godt skudt, mand. Stod lidt spids. Ja. Det gjorde det. Den er død i knaldet. Det må man sige. Det er lidt vanvittigt cool, den drejer sig meget igennem. Nå, Carsten, så står vi her med nok det sidste trofæ på denne tur. Ja, men det har været så fedt. Det er lykkedes med først nogle selektionsdyr, Ja. og efterfølgende en flot blæsbok. Og her til over middag en rigtig flot gemsbok, og nu en super god springbuk her. Det er en afslutning. Så I har haft en god tur, dig og Thomas. Vi kan ikke sige andet, nej, vi er godt tilfredse. Det lyder godt. Stort tillykke med springbukken. Tak, tak. Og damerne sidst, så må vi vel hellere lade Alicia komme til. Det er en busbuk nummer 2 på Alicias ønskeliste. Nummer 1, det er stadigvæk en eland. Men først skal vi lige have desinficeret vores bil, og det er af hensyn til, at vi skal ind i et får- og kvægområde, hvor man frygter angreb af mund- og klovsyge. Og jagten på busbuk, eller buskbuk, som man kan sige på dansk, alene navnet siger lidt om jagt. Det vi kan sammenligne det mest med, er vores egen bukkejagt. Det er ikke noget, man går rundt og jagter om dagen, for som regel kommer de kun ud ved solnedgang. Her var det så lige bondemanden med sin bil, der fik ødelagt en ellers god chance for os. Og der findes 2 typer, en mørk og en lys. Og den Alicia ønsker sig, det er den mørke, og uden tvivl den smukkeste i pelsen. There's two. One look big. Just looking at us. Just stand still. Do not move. Let's go a little bit closer and have a look. Når vi kommer tæt nok på, viser det sig, at bukkene er for unge, så vi gemmer forventningens glæder til en anden aften. Du ser så glad ud, Alicia. Det skal man også være. Så skal Alicia igen ud og forsøge sig på en aftenjagt efter busbuk. Men det er desværre blevet et frygteligt blæsevejr. Og det er ligesom med vores egne bukke, så er dyrene ikke så ivrige for at komme frem. Vi har parkeret ved en lille bondegård, og der er nogle sjove gamle træer med nogle tykke stammer, og dem må vi lige få evigt os med. Og så er vi i gang. For at helgardere har vi taget Mikkel og Robin med os, og Stefan sætter dem med på en bakke for at gøre Alicias chancer større. Men et godt råd det er, husk at tage en vindjakke med. Det kan også blæse og være koldt i Afrika. Det havde vi lige glemt den dag, så jeg tror vi alle redder os noget af en forkølelse. Vi har så lige set glimtet af en buk, og der er kommet et par hunddyr frem. Men der er også kommet en flok fugle, som for mig var meget interessant at filme. Men pludselig fløj de satans skiderikker hen og jagede vores dyr væk. Så det endte med, at vi måtte skifte plads.
Solen er gået ned, men en sidste chance viser sig på et sted mellem 150 og 200 meter. Til alt held bliver det en ren forbier. Det ærgede Alicia frygtelig, men vinden havde nok en del af skylden. Og Stefan trøster hende med, at vi nok skal finde en busbuk til hende. Men vi er nødt til at prøve en tredje og lykkens gang. Vi ser rigtig mange dyr, når vi kører om natten. Det er blevet aften, og vores skygger er blevet lange. Og vi skal ud en tredje og forhåbentlig lykkens gang for Alicia for at finde den her busbuk. På vej til stedet får Stefan spottet et hunddyr og muligvis en god buk. Så vi parkerer 300 meter fra stedet, og så er det bare afsted på listefødder. De tager Robin med sig som kameramand, og så er det bare med at komme i position. Skudafstanden siger omkring 170 meter, men det blæser stadig kraftigt. Well done. Thank you. It's a pleasure. Well done. You are the best. We are so happy to meet you. Oh, Nice. nice. Yes. It's nice done. Yes. Very calm. Very nice. Oh, Very, very nice. He's good. He's good. Lykkevisker. Nej, den er flot. Kan du se, den er meget flot? jeg har ikke set det. Nej, den er flot. Ja, se det. Okay. Men fortsætte Hansen. Stort tillykke til Alicia, og selvfølgelig en stor tak til Stefan, der har lagt et kæmpe arbejde i det. Det er en fornøjelse at gå på jagt med ham. Så alle gode gange 3. Man skal aldrig give op. Og så skal vi lige skinne bukken, da bondemanden gerne vil have kød. Og ellers så er det tidlig fyraften. Ja, der er jo nogle, der er til begge dele. Så vi har samlet et hold til en fisketur. Og den starter i havnen i Port Elizabeth, hvorfra vi sejler ud på det store ocean. Det er en tur, man skal beregne en hel dag til, og alt fiskegrad, det findes ombord, så man skal ikke have noget med andet end sig selv. En varm trøje og måske et par sko, der kan tåle lidt vand. Og har man tendens til køresyge/søsyge,
er det måske klogt at tage et par søsygetabletter, inden man tager afsted. Det er bundfiskeri og fisk i alle mulige farver. Og fiskene, dem kan man tage med sig hjem og spise, hvis man har mulighed for det. Og prisen på sådan en tur er omkring 700 til 1000 kroner, alt efter hvor mange man er. Så er det glad der. Og vi skal en tur med Goliath. Det skal nok blive spændende. Det store skib, vi kan se her, sejler enbart med nye biler. Og kigger vi godt efter her, kan vi se nogle delfiner, der lige er oppe og trækker vejret. Og så er vi i gang. Vi har første fisk. This is a red stem brass. That's right, It's far too small. yeah. It's still a baby. Det er baby. It's a baby. So we cannot eat him. Out again. Og Mikkel fanger sin første fisk nogensinde. The first ever fish. The first one The ever. first ever fish. Oh, you must eat liver. Yeah. To filming the fish. Are you filming? Yes. Will you be able to send it to Simon or something? Glad to see you. Oh, okay. Look for the big one. Flot lille fisk, hva'? Ej, den er flot. Men den er nok ikke stor nok til, at vi kan spise den op. Ja. Skal den vokse lidt endnu? Ja, vi lader den gå. There we go. Den igen. There's a nice Roman. Well done. Den er flot deroppe, ikke? Det står guldfisk. Holder den filmet? So that's a keeper if you want to keep it, eh? Ja. Så kæmper Mikkel igen med en kæmpe fisk. Kæmper noget den der. Ja, pas på, han skal lige forbi her. A shark. Oh my God! Oh! I've never catch the shark. You're gonna eat shark liver too. Oh! Can we have a picture? Hvad så, Mikkel? Der fangede jeg sgu lige en shark. Ja, for helvede. Nice fish, Robin. Yeah, We shall eat it. I think so. Ja, det er godt, Alicia.
Oh, nice one. Oh, another red stem brass. Second one. Here we go. En jävla stor gädda den där. Here we go. Robert. Here we go. Oh, nice, Miss Lucy. Oh, beautiful. Take it that way. Oh, beautiful. Oj! Oh, well done. Well done. Beautiful. Oh. Good day. Well done. Very nice eating. Er der fiskekonge? Oh, that's a beautiful fish. Yeah. You want to pose it? Har du fået noget vind? Skal vi tilbage? Yes. Yes. A shark slayer. Du må sagt op igen. Ja, sådan. Tillykke. Hvad, skal jeg have nogle chips? Du kan godt bruge en til at bare stå og tage med her. Ja. And that way sandpaper. Ja. Oh, yes. Hvad fanden er det? Den lukker sine øjne. Can we open it? Take that. Ej, ja. Ja, det står nu. Glad Robin. Robinson. Okay, Send nogle billeder hjem til Alfred. Oh, nice one. yeah. Leopard shark. Oh, leopard shark. Go down once more, then we're going to press. Ja, det er også den der. Den der. What's the name of that? Pajama shark. Pajama shark. Car shark. One the same as yours. When we catch. See this one? It's good to eat, yes? Very good bite. Now you see, so this one we catch here. See this one. This place. See now you got the small one. Now you must hold it for a photo. Holy shit! You must hold it for a photo. It's good for bite, yes? Bite down. You gonna hold for a photo? No. Dad, Yeah, just hold it like that. Yeah. Okay. This René, side. Løft den lidt op. han er fanget. There you go. Her har vi vores afrikanske måge. Ja, der var den igen. So we're in very groundwater now. Det er kun motoren, der står der. Ja, that's only the engine back of the ship. Vi takker besætningen på MS Goliath, Grønland, Færøerne, Søens Folk for en fantastisk fisketur. Jeg tror, Robin blev bedst med 23 fisk, mig selv omkring 20 fisk, og jeg tror også, at de andre fangede noget lignende. En rigtig god dag, der var det hele værd. Og i morgen står den på fisk i lodgen.
Og se lige her, 3 sække med alle mulige forskellige slags fisk, som vi skal have til aftensmad i morgen. You crazy people. Okay. So it's two separate companies, two separate roads. You also pay them. Yes. Separate. Okay, no problem. Okay. Yeah, and I take that one. Two roads. Yep. Okay. Lemon pepper. Efter en dag på oceanet er vi tændte på at komme på jagt igen. I dag skal vi kigge efter en letve til mig, og eventuelt, hvis vi kan finde en eland til Alice. Og igen skal vi lige renses for mund- og klovsyge. Vi skal ind og jagte i et kæmpe område med masser af farlige dyr. Her får vi lige trykket et par kæmpe vortesvin, og så er vi ellers på jagt igen. Og det kan godt se ud til, at det bliver lidt for nemt, det her. Og man skal se sig godt for, at man ikke pludselig bliver kørt over af et næsehorn.
Og så er der lige pludselig en so og en gris i vejen. Closer, so What shooting? Well done. thank you. Good shooting. Good job. Yeah, Perfect. Spot on. Nice. really beautiful. Yes. Nå Søren, så er det vist tid til en nossebajer. Ja, så lykkedes det jo. Det var en lang pyrs, men vi kom jo ind på den til sidst. Ja. Og jeg var så heldig også at få afgivet et perfekt skud. Den er flottere, end hvad jeg havde regnet med. Så jeg er sgu bange for, at den fortjener en nossebajer, den her altså. Så jeg håber, der er andre, der får lyst til at prøve sådan en. Den er virkelig flot, det vil jeg lige hilse at sige. Så knæk og bræk til de næste, der vil prøve i hvert fald. Se, hvor lange øjenløb den har. Ja, for satan. Jumping cactus. Nu må jeg gøre. Du tager den af med fingrene, så skal du bare så fast i fingrene i stedet for. Ja, nu vender det lige om klar til angrebsstilling der. Så må jeg hellere se komme væk. Nu kører det snart. Så er det tid til frokost. Og her møder vi lige Erik og Pia, Jessica og René, som har været på jagt i et andet område lige op til. Så vi får lige lidt at spise sammen.
Og her sætter de mærkelige træer igen med tyk stamme, som ser ud som om der er flere træer, der er vokset sammen. Og så tager vi lige et kig ud over landskabet. Og jeg er ret sikker på, at René, Jessica, Erik og Pia har haft en fantastisk tur med Globus Jagtrejser. Se bare her. Så er vi faktisk nået til formålet med rejsen. Alicias drøm om at nedlægge en stor gammel eland. Og så styrker det vel selvtilliden at være vel forberedt. Ja, helt perfekt. Så giver han bare et nyt skrald. Kom nu. Det er sikkert gået skide godt, skal du se. Ja, der er ikke mange, der skyder eland i snevejr, hva'? Nu skal vi se. Jo, det ser godt ud. Jeg er ikke i tvivl om, at det der 6 skud på bladet på den rigtige side. Jeg tror, den er død. Og vi skal lige se oppe her. Eland der, han har fået bladskud der. Sidder som det skal. Jamen, tillykke med din eland, Alicia. Ja, tak. Det ser rigtig flot ud. Ja. Ja, er du tilfreds selv? Og bedre kan det vel næsten ikke være, at man finder en hestesko lige før man skal op på elandjagt i bjergene. Synes du det? Vi sender igen Mikkel med som kameramand, når de skal op i bjergene. Og Robin og mig bliver nede og tager en slapper. På et tidspunkt får de spottet en flok med 25-30 elandkøer, og nu er det kun et spørgsmål om, der er en gammel tyr imellem.
De får spottet en god tyr, men desværre bliver de opdaget. Eventuelt nogle andre dyr, springbukke, der trækker dem med sig. Men de får arbejdet sig ind på flokken igen, så nu gælder det om at få tyren frem i en åbning, hvor Alicia kan komme til at afgive et forsvarligt skud. Her venter de så stadig på, at tyren skal komme frem. Her kan vi så se, at girafferne, som har et bedre udsyn, har opdaget dem og stikker af, men gudskelov ikke trækker elandflokken med sig. Som vi kan se her bag elandkogen, er tyren kommet lidt frem, men ikke nok til at Alicia vil afgive sit skud. Afstanden er omkring 250 meter. Det er ham, der har den der store hals. Han kigger til højre nu, kan du se ham. Vent. In the middle of the shoulder. Sounds good. Reload. Okay, let's go closer. There he is. Yeah, we see him. Wait. Just give him a little bit of time. Okay, wait. Huh? It's here. Just give him a little bit of time. Elandtyren har fået en velplaceret kugle, så nu er det bare at holde øje med den. Okay, let's go a little bit forward. Tyren er stoppet, og de kommer igen ind på omkring 250 meter, og herfra giver Alicia den et skud mere. In the shoulder. Yeah, you can shoot. That's it. That looks good. Wiggle. He's gonna go. Oh, it's pouring out. Ah, perfect. Now that's good. Yeah. Yes, he's down. I'm not dead. No. Easy. Thank you very much. You are so good. Oh, He's very big. it is a body. Yes. Wow. Tillykke, Alicia. Thank you. Take a picture. Oh, I'll take the rifle. It's a beast. Oh yes, it's a very big eland. oh. Well done. Well done. Yeah. Yeah, no, your shot was perfect. Only one? Yes.
One shot, one kill. Tillykke, min stjerne. I have, yes. And in Johannesburg, I found Men, yes. yes, Yes. Africans. Ah, Also, okay. You must throw it I'd say- away. It's worth nothing. Just some fun. I later shoot with a 300. Flap is it because in the rod they get bigger or? Yeah, is there some reason? We call it the dewlap. It's just part of the. Maybe get that foot out there. These weapons. These weapons. These are not what. Yeah. I have to go. Very bossies like. Og der er med bossies betaling. Så fik du nu en Alicia, som du ville have. Det er 4 skud til et skud. Hvad så? Robin, For han ja, jeg vil ikke det på kamera. vil du ikke ses på kameraet. Og her har vi så Alicias første skud. Lige inde i maskinrummet. Tillykke, Alicia. Tak. Det var sandelig godt gået, det der. Ja? Jeg er også glad Jeg må for. nok sige, ja. Helt alene har du ikke gjort det. Vi skal jo nok sige også, at vi har haft en fantastisk PH'er i Stefan. Jo, det har vi. Det har vi, og han har gjort et kæmpe arbejde for os. Vi vil også gerne sige tak til Globus Chartrejser for sådan et fantastisk engagement, vi har haft her. Ja, jeg tror meget bedre end det her, det kan det ikke blive. Altså. Varen er leveret, og der er masser af varer endnu. Det kan vi garantere for. Så skulle nogen blive fristet, så er jeg ikke i tvivl om, hvor de burde tage hen i hvert fald. Ja. Det... Så skal vi ikke bare sige tak og tillykke med den. Ja, Det er tak. godt gået. Something everything goes to shit as well. Jorden nede imellem. Hornen. Fantastisk flot dyr. Så venter vi lige på lastbilen. 800-900 kilo. Det er ikke lige sådan at smide op. Vi kommer stille og roligt. Okay, ladies, let's go. Er der voks i øret, Alicia? Hvad siger du? Er der voks i øret? Nej, det kører. Vi må vente, mens vores dyr bliver skinnet. Og så mødes vi igen med det andet hold jæger, og der har været succes på begge sider, så det må vi lige fejre.
Hvornår var det egentlig? Nej, det var... Skål, Søren. Nå, det var en. Skål. Tak for selskabet. Ja, det var. Det var han meget fortænkt ved ham. Så skal han hjem. Der er en lille mor der. Ja, det var okay. Du skal skifte. Okay, come on, finger off the trigger, finger off the trigger. Okay, in the middle of the shoulder. The shoulder. Yeah, you can shoot. He's gonna go. Oh, it's pouring out. Ah, perfect. Now that's good. Der man blæser han ud. Det ser bare som lidt batter på noget. There we have the heart from Alicia's Eland, and we can see the shot here. It cannot be better. Alicia går jo efter at få alle 4 skruehorn i Sydafrika. Kudu, busbuk, eland og den sidste, der mangler, det er Nyaland, og den skal hun nok finde næste gang. Mikkel, der har sgu været en fantastisk tur det her, hva'? Det har det. Og jeg vil nok sige, der har sgu været godt at have dig med som rejseleder. Det var sådan noget nyt for dig jo. Det er jeg glad for, du synes. Det har det. Det Ja. har også været en stor oplevelse for mig. 13 gode dage Ja. og 10 rigtig gode jagtdage. Ja, vi har jo brugt halvdelen af tiden her på film, og jeg håber da også, at vi her som afslutning kan sige, ja, der er blevet en god film ud af det, men nu skal vi jo hjem og lave den jo. Men der har jo manglet én ting på turen her, og jeg ved sgu ikke, om det er, fordi vi ikke har haft tid eller hvad det er, men jeg tror sgu, vi bliver nødt til at tage det nu. Vi har glemt det, hvis vi skal være ærlige. Ja, det har vi altså, så jeg ved ikke, der er sgu noget hen i bag her, som jeg synes er... Hvad er det, vi kalder det? Er det en nossebajer? Ja, vi skal sgu have en nossebajer, du. Og så må vi sgu lige sige. Skål. Skål. Vi ses i Sydafrika. Vi ses i Sydafrika. Knæk og bræk. Knæk og bræk. Det kan vi godt bruge. Det var sgu godt. Jeg tror, vi endte på 55 trofædyr. Ja, plus en masse kolding også. Lige altså, så præcis. det, Og der har 19 været forskellige arter. Ja, Det er også flot. det er helt fantastisk. Der er alle muligheder hernede. Og jeg vil også håbe, at det kan
friste nogle andre til at få nogle gode livsoplevelser, så er det jo bare at kontakte Mikkel i Globus Jagtrejse. Så skal han nok finde ud af det. Så vil jeg gerne hjælpe folk ned på et drømmeeventyr, som det vi har været på her. Ja, det har været helt fantastisk. Men det håber jeg, at filmen den kan vise, hvor godt der har været. Lige præcis. Det vi gør vores bedste for. Trofæerne, det er her. Det er der garanti for. Top kvalitet på alle punkter. Det er det. Skål igen.